Ej, gå væk. Det skal ikke hende. Hvad fuck laver du, mand? Og så? Fucking freestyle, mand. Vil du gøre det igen, Morten? Okay. Du kan. Wey! Ej, hvis hans oppustede mave. Hvis hans oppustede... Der er min gravid en. Må jeg låne din havs her? Nej. Han låner din hår. Ja, din nørd. Jeg sveder jo helt som svin. Hvor mand mig? Stå. Bare efterlad mig.